Hej med dig. Der kan være forskellige mulige forklaringer på, hvorfor du har iskias i benet. En af dem kan være, at din nerveben for kort og for stram. En anden mulighed er, at der kan være gået noget i klemme i ryggen, som trykker på din iskiasnerve. Eller måske mere præcis noget, der går i klemme, som driller så meget et bestemt sted, hvor du så får iskias-symptomer ud i benet. Og jeg skal prøve at give dig lidt en baggrundshistorie for det, jeg siger her. Hvis I kigger på rygsøjlen her, som er bygget op af rygknogler hele vejen op, og nogle bløde brusskiver, nogle diskusskiver eller båndskiver i midten. Det er en smart foranstaltning det her, fordi hvis nu vi ikke havde de her båndskiver, hvis vi bare løb rundt på en stiv pind, forestil dig, den var helt stiv, så ville vi jo hver eneste gang, vi satte foden i jorden, få et stød op igennem rygsøjlen, og det ville give hovedpine og ramme kraniet. Så de her båndskiver er med til at skabe bevægelse i din rygsøjle, så du faktisk både kan bukke din ryg fremad, og du kan bukke din ryg tilbage, og den kan også lave noget rotation og noget sidebøjning. Problemet er, at vi oftest laver foroverbøjning i vores dagligdag. Der er faktisk en tysker, der har siddet talt, hvor mange gange vi bukker vores ryg i forhold til, hvor mange gange vi strækker vores ryg. Og det ser ud som om, vi bukker vores ryg cirka 5,5 timer om dagen, men kun strækker den cirka en halv time. Så der er sådan en ubalance der. Og for at du ligesom får en idé om, hvad det kan betyde, så har jeg lavet en tegning. Det her, det er en almindelig brudskive. Set ovenfra. Så vi laver sådan et tværsnit og kigger ned på den, ligesom hvis man laver en MR-scanning. Så her kommer en almindelig brudskive, som står fint med sine fiber hele vejen rundt, og sådan en blødere kerne i midten. Og herude her løber iskiasnerven. Og der er ikke noget tryk på den. Den har det fint. Der er stille og fredeligt her. Så det er en patient eller en person uden symptomer. Hvis man så tager en person, der har bukket sin ryg for meget, og ikke har haft så stor evne til at huske at strække den, eller ikke har lavet så meget motion, så kan der ske det, at det bløde i midten, det begynder at bule ud og trykke lidt i den ene side. Og det giver altså ballade det her. Så hvis den kommer langt nok ud, og det der trykker på nerven, så vil du have det, der hedder et rodtryk. Og det vil give symptomer hele vejen ud igennem dit ben, helt ud til tæerne formentlig, i form af smerter eller prikken, stikken, sovensnoren. Det kan også godt bare være sådan, at den sidder og driller lidt i siden her, hvor der egentlig ikke er tryk, men hvor den laver nok støj, så du begynder at få noget, vi kalder refereret smerte, altså kroppen sender noget refereret smerte ud i benet. Og så vil du også have en oplevelse af at have iskias-symptomer. Så sker der det, at hvis du nu tænker, at det her det bare skal strækkes væk, hvis du så begynder at hive i den her nerve, det skal man jo gøre ved at bøje forover. Hvis du kan huske ved at vise dig, der sad jeg på en stol, og jeg havde benet fremme, og så begyndte jeg at rykke i det og bøje mig frem efter, for at strække nerven. Men det er jo en foroverbøjning, og det der sker, hvis vi bukker ham her mere forover, det er, at vi presser den her længere ud af. Det vil sige, at du får i princippet mere iskias og flere iskias-symptomer. Så det gælder lidt om her, som du nok kan se, det er at finde ud af, hvad kommer min iskias af? Er jeg for stram og for kort, eller er jeg kommet i klemme? Fordi ham her, der er kommet i klemme, han skal faktisk skubbes på plads i stedet for. Se, nu kan du nok også godt regne ud, at det her med at komme i klemme, det kan jo sådan set ske hele vejen rundt. Nu langt de fleste, der kommer i klemme, det sker heroppe bagtil. Og langt de fleste, vi snakker cirka 75%, de vil derfor have gavn den her bagoverbøjningsøvelse. Du har set mig lave den før, men jeg har ligget på maven nogle gange, og så har jeg sat stræk på min ryg. Sådan her. Og du har også set mig gøre det i stående. Så det er det, det egentlig handler om, når du bliver forskubbet ud af plads her. Og det er et fænomen, rigtig mange af os oplever. Jeg tror, det er, jamen de fleste af os vil støde på det på et eller andet tidspunkt i vores liv, enten i nakken eller i lænderyggen. Og det er altså det, som giver iskias-symptomer. Så begrebet iskias er egentlig kun en betegnelse for, at der er noget, der går ondt i benet. Det, der er det helt store spørgsmål, det er, hvad er det, der går ondt i benet? Og er der noget, der er kommet i klemme? Så 75% vil have gavn af at lave de her strækøvelser på ryggen ved at bøje bagud. Så er historien lidt længere, fordi indimellem så løber det jo fremad til her. De fænomener, de er meget sjældne, og når de sker, så er det ofte ikke noget, jeg støder på i klinikken, fordi de har det med at fikse sig selv, bare ved folk bevæger sig naturligt, og det forsvinder som regel inden for få dage. Så er der nogen, der ryger sideværst også, og det er en lidt længere historie, en lidt længere forklaring, hvor ryggen bliver sådan helt skæv. Så der skal helt klart en anden strategi til. Så du kan sige med det samme, at hvis du har iskias i benet, og din ryg ser meget skæv ud, og den ikke plejer at se skæv ud, så er det ikke noget med at bøje ryggen bagover. Men har du nu en ganske lige ryg, og vil opleve sådan en stivhed i ryggen, når du har siddet ned, men det er svært at rejse dig fra siden, det er svært at komme i gang om morgenen, og du har fået nogle symptomer sådan for ryggen, trækken ud i ballen og ud i låret inden for de sidste par måneder, så er der en rigtig god sandsynlighed for, at der simpelthen er noget, der trykker på din iskiasnerve, som skal skubbes på plads. Det må du prøve af det her. Hvis du er i tvivl, så skal du altid kontakte din fysioterapeut, kiropraktor, din egen læge. Du er også altid velkommen til at skrive mig en mail eller høre ad, om jeg kan give dig et godt råd eller hjælp på vejen. I løbet af de næste par dage her vil jeg komme på banen med en tredje mulig forklaring på iskiasgener, som er lidt mere kompliceret.
Så hæng på, og jeg håber, jeg kan være med til at inspirere dig til at hjælpe dig selv. Tak for nu, og god weekend.